sammen, og velkommen til endnu en episode af Minecraft Overlevelsen. Måske skulle jeg nok lige hurtigt gå ind og ændre lidt på det. Så lidt bedre. Nå, men velkommen til episode 4. Og som sidste gang, der var det, er der monster. Nå, der er ham der igen. Kan I huske ham? Han havde nogle ting med at trade med os. Til at trade med os med. Så ja, jeg kan bare lige hurtigt vente på, at monstrene kommer. Fordi så kan jeg vågne op efter. Og så kan jeg, lad mig lige hurtigt se. Nå, nu er der monstre. Se, nu er der masser af monstre. Så skal vi sove. Jeg havde slået peaceful til, fordi jeg skulle ned i grunden, og jeg ikke helt... Holy. Yes, det stopper med at regne. Hvad var det nu, du havde? Nej! Nej! What? Nej. Hørte jeg lige slime? Der er edderkopper. Jeg skal have deres string. String. Sight. Og der er en creeper. Nej! Okay, den sprang det hele. Det er så okay. Det er helt fint. Altså, jeg er ligeglad. Det er i hvert fald ikke min grund, det der. Ja, det er naturens grund, for det er jo selve naturen. Okay, hvor er... Tryk der flere edderkopper, ellers er det bare despawnen. Nå, men jeg har i hvert fald pile, bare string, så ved I hvad det kan betyde. At vi kan lave en bur. Lad os lige hurtigt gøre det. Gå væk med derfor, det fylder. Og jeg har ikke noget træ. Der, så må jeg lige hurtigt ud og hoppe noget. Ja, det skulle jeg ikke have gjort. Gå lige hurtigt ud og hugger det her træ. Så kan vi lave en bue. Og så kan jeg skyde monstrene. Og alle de andre dyr, som jeg skal dræbe. Hvad er det nu, kyllingerne de godt kan lide? Ja, de kan godt lide, frø. Så skal vi ikke bare få to kyllinger desuden. Vi har jo også den der mission med, at vi skal breed alle dyrene. Catch a fish. Breed all the animals, 2x2. Ja, det er den. Kan vi bare finde to kyllinger? Hvor er de? Kan ikke se nogen kyllinger. Mærkeligt. Jeg så der masser her i byen. Der er en derovre. Jeg kan lukke den og så finde en anden. Fordi de kommer allerede, når det er, jeg har den bare i hånden. Åh, der er allerede to. Kom så. Nu skal der breedes. Breed. Sådan der. Nå. Åh, de er søde. Nå. Den
være med mig? Kan I blive min flæskesteg? Skal bare ikke stikke den lille. Det vil ikke være en særlig god idé. Det er først, når der anden bliver stor. Nå, det gider jeg ikke. Jo, den ene, den gider godt. Kom så. Kom så, mine små kyllinger. To sekunder. Så er jeg tilbage igen. Og så skal jeg bare lige hurtigt få de her kyllinger hen. Nej. Mit får, det skal i hvert fald ikke komme ud. What? Sådan der. Skal jeg også lige hurtigt breed den der. Åh, den fik et æg. Jeg må lige ved. Nå, der kom intet. Måske skulle jeg nok lige hurtigt. Ej, jeg gider ikke have to kyllinger. Det var hurtigt, den der ud. Nå. Men så skal jeg bare lige hurtigt crafte nogle sticks. Og så er jeg klar til at lave min bue. Her har vi en bue, fordi den kommer sådan her. Ja. Og gør den så ikke sådan her? Næh. Det var ikke engang det. Gør den så sådan her? Og så, hvordan laver man en bue? Hvordan i alverden laver man en bue? Kan det måske være sådan her? Skal jeg lige hurtigt crafte lidt flere sticks? Er det så sådan her?
Og så sådan her. Og så lige noget string. Næh. Hvordan crafter man en bue? Jeg ved ikke engang, hvordan man crafter en bue. Så søger jeg bare lige på nettet. How to craft a bow in Minecraft. Nå, det var faktisk rimelig simpelt. Det var sådan her. Nå, okay. Jeg har i hvert fald pile, så det er helt, helt godt. Okay, måske skal jeg nok lægge nogle af de her ting, som jeg ikke rigtig har brug for. Da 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 da. Nå, jeg har brug for min baked potato. Ej, den har jeg brug for. Du. Nå, nu er min kiste fyldt selvfølgelig. Kan jeg lige lave en kiste til? Jeg laver lige hurtigt en kiste til, fordi så kan jeg få en større kiste. Sådan der. Jeg er nødt til at smadre det hele. Kan jeg overhovedet have det hele herinde? Jeg tror ikke engang, jeg kan. Okay. Har jeg kisten her? Så ligger jeg bare lige hurtigt alle de her ting ind i, som jeg ikke har brug for. Jeg har ikke brug for det der har jeg heller ikke brug for. Og jeg har heller ikke brug for buen lige nu. Men jeg kunne godt brænde noget iron. Brænd lige den her kylling. For du skubber altså. Okay, jeg kan bare alle de her ting, jeg ikke har brug for. Nå, min søde hund. Sådan der. Skal jeg ned i grotten? Fik der været lavet en bue. Hvad skal vi nu? Jeg har det helt perfekte. Når den der solen står op, går vi og dræber monstrene, så går vi på eventyr. Det skal vi så meget. Vi skal på eventyr. Eventyr ude i det blå. Skal vi i hvert fald bare have noget iron her. Hold så, kom med dig! Så irriterende. Jeg skal lige hurtigt have nogle sticks. Kan jeg lige hurtigt lave pickaxe, et svær, og hvad kan jeg mere lave? Jeg kan lave noget armor, hvis der. Jeg har i hvert fald ikke brug for den her seng. Jo, måske har det. Jeg har brug for den seng, hvis det nu er, jeg skal ud og sove, og har brug for masser af træ. Så må jeg lige hurtigt gå ud og hugge noget træ. Jeg ved godt, det bliver nat lige meget. Jeg tror han, ja, han er usynlig. Så. Kan jeg lige hurtigt gå ind igen? For der kommer altså monstre lige om lidt. Jeg har masser af træ. Kan jeg lige hurtigt
lave alle, alt sammen til tre. Så kan jeg lige hurtigt få med iron. Kan jeg lige hurtigt lave noget armoret. Kan jeg lave en chestplate? Yes, det kan jeg godt. Jeg kan lige lave en chestplate. Så kan jeg mere lave. Og jeg mangler bare lidt mere jern. Så kan jeg lave nogle sko, men kan jeg så vel se, det kan jeg ikke. Sådan der. Så har vi det jern med. Jeg kan tage sådan der. Hvad med pickaxen der? Den er der. Jeg har ikke lige brug for at have den der lige i min inventory lige nu. Nu kommer monstrene. De er allerede kommet. Så lad mig bare lægge mig til at sove. Så er det morgen. Hvor er alle monstrene? Der er en zombie deroppe. Den kan jeg lige dræbe. Hvis det er. At den gider. Det gider den så godt. 3. Ja. Hvor er en creeper? Hvem er edderkopperne? Hvor er der nogle edderkopper? Kan I se nogle edderkopper? Nej, kan jeg heller ikke. Nej. For du kommer ikke ud herfra. Det er mit. Okay. Kan jeg bruge den her lol til, men det er faktisk noget, der er for diamanter, jeg skal bruge den. For den der lol til, den var altså rimelig meget værd. Lige det gået. Nej, for! Hold så op! Du skal ikke med. Eller til dig, der bliver til stegt kylling. Ellers så bliver du til rødden. Ej, du bliver ikke til rødden kød. Eller spiser jeg dig bare. Lød faktisk lidt ondt imod det. Nemmere, den må den bare lære. Den må bare lære, at det skal den. Den skal blive indenfor. Nå, hvad har du at trade med? 22 gulerødder. Det kan vi godt sige. Så. Og der er kartofler. Oh, det skulle jeg nok ikke have gjort. Lige meget. Hvor er der en mere farm? Eller er der kun en farm i landsbyen? Jeg synes da, der var en farm mere. Måske kan der være en farm her? Nej, det er enden af landsbyen. Hvorfor det her enden af landsbyen, hvis det er, at der er noget hegn herover? Nå, fordi der er sådan en vej her. Måske burde jeg nok gøre sådan her. Kunne jeg lige gøre Hvis der er crafting table? Nej, der var ikke en crafting table. Her? Nej. Nej, hvor er der crafting table? Og jeg har allerede masser af gulerødder. Jeg kan dog plante dem selv, hvis det er. Så kan jeg lige hurtigt gå ind og plante dem selv. Og så skal jeg jo på eventyr. Og sådan der. Og så kan jeg lige hurtigt plante nogle carrots, og så får jeg
hvad er det nu, det hedder? Ord kan jeg endda lave. Så tager jeg lige nogle sticks. Og så laver jeg... lige hurtigt en økse. Eller nej, det skulle jeg jo ikke. Det må jeg ikke. Jeg skal lave... Selvfølgelig. En vandspand. Fordi så kan jeg nemlig plante de der gulerødder. Nå, hvor er der vand? Jeg har brug for vand. I har vand herovre. Men er det rimeligt at stjæle sådan? Nej, det er fint det der springvand. Det vil jeg ikke spille mit vand på. Sådan der er der en pøl hernede. Der hvor der var fisket. Bare jeg havde en sadel. Kunne jeg få den der hest. Det var mega fedt. Jeg skal ned til søen nu. Eller er det en lang flod? Jeg tror det er en flod. Nej, det går ud til et hav. Wow. Nej, den stopper der. Wow. Det var så ikke meningen. Så kan jeg gå op igen. Så kan jeg lave det der lille smart trick med farming. Det tager så lang tid. Jeg tror, hvis det ikke vil komme ud på eventyr i dag, det kan være, at det gør vi i næste episode. Så det skal vi bare. Woohoo! Jeg vil ønske, jeg kunne sætte det op i luften. Og så fløj lige over mig. Men det gider jeg ikke. Og det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke bare sætte den direkte ud i luften. Okay, jeg bygger herom. Så betyder det 1, 2, 3, 4, 5. Så. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 4. Og det er 1, 2, 3, 4, 5. Her. Kan jeg bare lige hurtigt starte lige hurtigt med det her, så. Kan jeg lige hurtigt plante nogle potatoes. Og nogle gulerødder. Så. Så har jeg plantet dem. Og... Wow. Kan lige hurtigt løbe. Husk at lukke døren. Måske burde jeg lave en form for knap. Nej, det burde jeg ikke. Nå, jeg mangler lige hurtigt min fakkel der. Og så kan jeg lige hurtigt... Nej, man kan ikke stege røde kød. Kan jeg lige det tage dem her to sammen? Det. Og de her to. Den her. Og så. Nu bliver det net. Men skal jeg lige det gå ud og hugge en masse træ. Indtil det er, at det bliver ordentligt net. Ja, så kommer monstrene, og det vil jeg ikke have. Jeg skal bare finde et ordentligt træ. Her.
Prøv at tænke, hvor hurtigt det må gå med Diamond, med Diamond X på det her træ. Det må gå ret stærkt. Nå. Lad mig bare bygge det her, og husk, se med i næste episode. Den kommer ud i morgen. Og der skal vi på eventyr. Så husk at se med i morgen. Det bliver mega fedt. Mega ekstremt fedt. Skal den også der slå dig? Okay, du går efter mig nu. Det skulle jeg ikke have gjort. Okay. Nu er det tid til at løbe. Det skulle jeg aldrig have gjort. Mit liv mere. Går han stadig efter mig, hvis det er at gå herover til ham? Nej, det gør han ikke. Puha. Jeg troede lige, han skulle tage at slå mig ihjel. Så stille ikke kunne være i landsbyen mere. Hvis han havde slået mig, så havde jeg nærmest været død. Og jeg skulle ikke være død i den her episode. Det er der ikke tid til. Det er der i hvert fald ikke tid til. Jeg har fået hugget en masse træ. Kan jeg lige godt tage det hele? Der var lige præcis nok over en stak. Og vi har masser af træ. Vi har næsten to stakke. Lad os lige putte begge to ind. Nå. Ej. Det er ikke ved at blive nat. Det er lige om lidt. Nå, men jeg håber meget, at I nåede den her video. Husk at se med i morgen. Hvor du skal ikke lige spærre. Ikke dig. Det er der ikke tid til nu. Jeg håber meget gerne, at I nåede videoen. Husk at like og subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu. Og der er et link i beskrivelsen til episode 1 af Minecraft Overlevelsen, hvis du gerne vil se med fra starten af. Og husk at se med til næste gang. Og vi ses til næste gang.